Så er næsten spist færdig. Så lad os smide resten ud, det plejer jeg at gøre. Jeg er ikke mere sult nu. Der er ingen grund til at spise. Jeg nærmest får det dårligt. Så med sådan hele stoppet på køle. Jeg har lyst til at skrue op af dit radiator. Jeg har lyst til at skrue mig op på 5 alle sammen. Lad os lige sætte min varme på. Så den her varmeflaske, det er eneste, der dur. Og det så bliver luftet. Der står på 1000. 1000 står altså ikke på 2000, står på halvdelen. Går 10 minutter der til 19.50. Så lige 10 minutter der, så er der godt med varme på. Som jeg lige sidder op og uploader det her. Så det var et problem altid med den her lejlighed med varme om vinteren. Det er altid været koldt og så. Så men det er jo en stor luksus at have en lille bolig med varme på døgnet rundt. Der er fattige mænd, for eksempel i England, hvor der ikke er fattige mænd, der bor på sådan nogle uopvarmede kælderrum og loftrum. Vi har sådan nogle ombyggede kælderrum, der er ombygget til bolig. Uden varme på det, så har de så en petroleumsovn, som de ikke har råd til at putte petroleum på. De har jo brugt penge på smøger og kaffe og sådan. Værtshus en anden, hvor der er varme, hvor de sidder og drikker et par øl der for noget varme der. Så, jeg hopper ikke varmt bad nu, fordi jeg skal spille computer. Når for eksempel man skal sidde og uploade video 20 minutter, tænder jeg på den der varmluftflaske.
Så det er næsten lige før. Næsten lige før jeg går i varme posebad. Så, og lad os nu være med over på. Jeg lige lægge mit tæt på min dobbeltdyne. Jeg blev træt af sidste vinter. Jeg går og fryser, så jeg bare fylder op på varmen. Det koster mig så en kæmpe ekstra varmeregning. Plus mit kontovarme bliver sat 400 op i måneden. Så fyrer jeg ikke lige helt op nu. Der er noget, der står på 4, så skal jeg måske skrue op på 4,5 eller sådan. Så får jeg en ekstra varmeregning på 5.000 kroner og sådan. Så lad os være med det lige nu. Det er kun når jeg er træt og småsvin og fryser. Se, nu den kørt. Nu den kørt 5 minutter, den her. Dejligt lunt her. Så vi har bare 2 dyner og tæt. Og varmluftblæser. Altså, jeg er også vant til at gå rundt i 30 grads varme. 30 og så 25 om natten, så der er det koldt lige pludselig. Yes, så er der varme på.